Jeg lavede jo ikke noget oprør mod noget som helst. Der var ikke noget at lave oprør mod. Jeg var bare en lille rod, som fulgte min passion og mine interesser. Da jeg gik til konfirmation, der kan jeg huske, at præsten spurgte alle eleverne igennem, hvor de så sig selv 20 år senere. Og jeg kan huske, at jeg meget bevidst sagde til ham, jeg ved ikke, hvor jeg ville være, men jeg vidste, at hvor jeg var, ville jeg ikke være i lang tid ad gang. Jeg ville hele tiden blive ved med at bevæge mig, og hele tiden rykke rundt og udvikle mig. Hvis ikke jeg var taget til USA for at spille tennis i 80, altså, jeg kan ikke forestille mig, hvad der var sket derhjemme. Det var meget underligt, da jeg kom til USA. Folk var meget sådan, målbevidste. Altså, jeg tænkte ikke sådan super meget fremtid. Så vi spillede musik, svedte og rejste rundt og havde det skideskægt. Det var det, vi var interesseret i. For mig skulle det altid bare være så ærlig og så upåvirket. Keep the path as clean as possible. I'm doing it because I love playing music. Nu har du hørt Lars Ulrichs historie, og er du heller ikke som alle andre, så nominerer dig selv eller en du kender til Gammel Dansks Aldrig Som Andre pris. Lars Ulrich er formand for dommerpanelet, og du kan vinde 100.000 kroner.